Hej, Susan fra Dit Fokus Hypnose og Hypnoterapi i Ribe. I dag vil jeg blot lige fortælle kort om, hvad det er, vi bruger vores tanker til. Og det vil jeg gøre, fordi at når man arbejder i hypnose, så arbejder man med det underbevidste sind. Og når vi arbejder i underbevidstheden, så forsøger vi at lade tankerne være på hold et øjeblik, så at sige. Det vil sige, når vi arbejder i hypnosen, så forsøger vi at mærke nogle følelser i kroppen. Vi arbejder selvfølgelig også med tankerne, men det er på et lidt andet plan, end vi plejer at gøre. Men hvad er det nu lige med sådan en tanke? Hvad er det for noget, og hvad skal vi bruge den til? Hvis jeg skal komme med en definition på, hvad en tanke er, så vil jeg sætte lighed mellem tanke og problemløsning. Det skal forstås på den måde, at når jeg tænker noget, så er det som regel et forsøg på at løse en eller anden problemstilling. Et eksempel kunne være, at jeg sidder i sofaen derhjemme og mærker en følelse af sult i maven. Når jeg mærker denne her følelse, så siger min erfaring mig, at denne her følelse, den kræver, at jeg får noget at spise. Og det bruger jeg så mine tanker til at regne ud, hvordan gør jeg så det. Så jeg bruger tanken til at bevæge mig fra sofaen ud til køleskabet, fordi jeg netop har en erfaring om, at det er det, der skal til. Så nu løser mine tanker mit problem. Det kunne være, at jeg kommer ud i køleskabet, så er jeg ikke noget mad. Så bruger jeg igen tanken til at løse problemet. Hvordan får jeg mad i køleskabet? Jamen, jeg skriver måske en indkøbsseddel og går ned og handler. Så har mine tanker løst mit problem, nemlig at jeg var sulten. Og sådan er det med tanker. De løser hele tiden problemer, og de arbejder hele tiden. Fordi vi nu tænker og regner ud og forestiller os hele tiden i vores vågen tilstand, så har vi også meget store forventninger til vores tanker. Og det er det, der kommer til udtryk, når vi nogle gange siger til os selv eller til hinanden, det kan du da tænke dig til, eller det burde du da vide, eller sådan noget. Det er bare sådan, at vores underbevidsthed er jo en væsentlig del af os. Det er derinde vores personlighed er, og alt hvad vi er. Alt hvad vi har sanset og mærket i hele vores liv, helt fra livets begyndelse. Og det betyder, at den spiller også ind indimellem og giver os nogle følelser i kroppen, som vores tanker ikke umiddelbart kan tolke. Og grunden til, at vores tanker ikke kan det, det er simpelthen fordi, de har glemt det. Vi har glemt det. Vi har lukket ned for vores følelser alt for mange gange. Vi har mærket en følelse af ked og så har vi sagt til os selv, det er da ikke noget at være ked af. Så gør man sådan her. Sluger man lige følelsen, men det betyder ikke, at den er væk. Og næste gang vi bliver vrede over et eller andet og mærker, at nogen er uretfærdige mod os, så siger vi til os selv, eller nogen andre siger til os, hold op med det, det skal du ikke være vred over. Okay, sluger vi den lige en gang mere. Og sådan er det rigtig, rigtig mange gange i vores liv. Og derfor kan vi ikke altid tænke os til tingene. Fordi de her følelser, de ligger og rumsterer inde i underbevidstheden. Og det er netop de følelser, vi prøver at kigge på, når det er, vi kommer til at arbejde i hypnosen. Så vil vi kunne se på, hvad er det egentlig for en følelse, og hvad skulle den bruges til, og hvorfor landede den der? Og på den måde kan vi få neutraliseret de følelser, som kom dertil som misforståelser, og dem er der mange af. Og det vil jeg fortælle dig om i næste video, så se med i morgen. Ha' en fantastisk dag. Hej.